Hvor Lindegård, han er i Sverige. Hvorfor er han ikke på Vittrup gamle mejeri? Der kommer Grete Mund, hun har Rudi med. Vi har et tårn, så har vi også et slot. Slottet har sin egen prinsesse. Hun hedder Lene, bare rolig, hun er bare klædt ud. Knud og Karen kommer med partivarer. Susanne har pudset en Holmegård. Hvor er Lindegård? Han er i Polen. Hvorfor er han ikke på Vittrup gamle mejeri? Bitten samler og Bent betaler. Else Marie skælder ud på hans husk. Nu din hat. Pasta Coca-Cola i original emballage. Annette er lokal og sælger karafler. Monika, den gamle nilfisk, lyser godt med sin nye pære. Annie fandt lige en karoliner, det var et godt fund. Der var Lindegård, han er i Vittrup. Han hører musik på Vittrup gamle mejeri.